Jeg hedder Camilla, og jeg læser velfærdsteknologi, fordi det er den her kombination mellem det sundhedsvidenskabelige og det tekniske, der gør, at jeg føler, at jeg kan gøre en forskel for nogle mennesker. Men det fede ved at være studerende her, det er, at vi har sådan vores eget lille sammenhold mellem ingeniøruddannelsen. Det gode ved det faglige er, at vi har en kombination af de sundhedsvidenskabelige fag, som biomekanik og anatomi og fysiologi, sammen med de tekniske fag, for eksempel noget elektronik og noget matematik. Og så tager vi de ting fra teorien og fører over på praksis i vores semesterprojekter. Ved velfærdsteknologi, der brænder jeg rigtig meget for den her, det her spændingsfelt, der er mellem det sundhedsvidenskabelige og det tekniske, hvor jeg virkelig kan komme ud og gøre en forskel for nogle mennesker. Underviserne på velfærdsteknologi, de er jo super engagerede, og det er helt vildt fedt og motiverende, at de vil det her studie lige så meget, som vi vil, og måske i virkeligheden endnu mere. Det naturvidenskabelige, det fylder cirka en tredjedel på velfærdsteknologi, fordi vi jo så har flere felter indover. Vi har det kropslige og det naturvidenskabelige, og så har vi også noget med psykologi og brugerinteraktion. Af naturvidenskabelige fag, der har vi noget matematik og noget databehandling, og vi lærer om nogle sensorer, noget elektronik, og noget reguleringsteknik og noget, der hedder dynamiske systemer også. I forhold til det naturvidenskabelige, når man starter på en ingeniøruddannelse, så er det vigtigt, tror jeg, mest, at man har interessen for det. Når jeg er færdiguddannet, så vil jeg gerne ud og arbejde med robotter, og især robotter i sundhedsvæsenet, og føler, der er rigtig stort potentiale her i forhold til robotter. Men det er selvfølgelig kun en af de rigtig mange muligheder, der er i forhold til velfærdsteknologi.